Jeg er lige tilbage med en opdatering på St. Paulia fra Bladstiklinger. Der er sket lidt. Nogen er gået ud. Men sådan er det, er sådan det er. Men jeg ved ikke, om jeg kan se. Men der er en her. Den har lavet en hel familie her med blade. Jeg kunne lige sætte den lidt højere op. Så den er jo fin. Så er der noget med, at der er nogen, der tager det store blad af, og det skal man nok også. Den her har lavet en lille familie hernede under, som I kan se. Den er i gang. Så det er jo fint. Og den her har også lavet en lille bitte familie. Den er starten på der. Og den derovre er også i fuld sving. Og den her er fuld sving under bladet her. Jeg ved ikke, om I kan se over, I kan godt se. Og så er der nogen, der er gået til, men sådan er det. Sådan er det at lave. Nogle kommer, andre kommer ikke. Og jeg har holdt dem sådan forholdsvis fugtige. Men 22. marts satte vi dem, og i dag har vi den 1. juni. Jo. Så det er jo, ja, hvad det er, et par måneder, for at de laver jeres små egne St. Paulier. Så jeg synes, det er en kanon måde at lave på, også igen. Hvis man ikke er så god til at holde dem eller et eller andet, så er det en fordel lige at tage et blad af, så man har en, hvis det er en, man synes, der er rigtig flot. Eller har man en veninde, der har en St. Pauli, man gerne vil have, så kan man lige spørge dem, man må bare tage et blad. Det er jo ikke så groft, som at tage hele planten. Altså, I ved, hvad jeg mener. At man lige får sådan en bladstikling. Men jeg synes, det er sjovt at lave sin egen. Og som sagt, som jeg siger der, når de bliver lidt større, så piller jeg moderbladet af. Nogen gør. Jeg ved ikke, om jeg gør. Det får vi at se. Jeg tror ikke, jeg gør. Jeg tror kun, hvis det er rådner eller visner, så piller jeg det af. Ellers så får det lov at sætte. Det er noget andet med den her. Fordi den har sådan lidt... Den er sådan begyndt lidt mærkeligt, tænker jeg. Den kan jeg ikke rigtig lide. Den får også lov at blive større, før jeg finder ud af, hvad jeg gør ved den. Men så I kan se, at det kan altså lade sig gøre. Så jeg synes, I skal prøve det. Men igen, har I spørgsmål eller et eller andet, jamen, så kan I stille dem herunder. Eller kan I gå ind på min hjemmeside, mattemau.dk. Jeg lægger lige et link her under, hvor I kan gå direkte ind på siden, jeg har om St. Pauli, hvis I vil vide noget mere om det eller et eller andet. Og I skal være så velkommen til at spørge og skrive, eller hvad I nu gør. Hvis der er et eller andet, I er i tvivl om, eller et eller andet, så skal I være velkommen til det. Men kan I have det godt? Godt. Hej hej.